Læg dig ned på ryggen med strakte ben. Lad dine fødder være lidt fra hinanden, og tæerne pege let udad. Lad dine arme være lidt væk fra din krop med håndfladerne opad. Du skal hvile øjnene, så du enten har dem lukket, eller kigger på et punkt oppe mod loftet. Først hører du, hvilken kropsdel du skal spænde op i, og hvordan du spænder op. Herefter spænder du gradvist op i den kropsdel på 5 tællinger. Du holder spændingen i den omtalte kropsdel, mens der tælles til 5. Til slut slipper du gradvist spændingen i den anviste kropsdel på 5 tællinger, således at du efter de 5 tællinger er helt afspændt i den omtalte kropsdel. Det er ikke nødvendigt at bruge din maksimale kraft, når du spænder op. Brug blot 30-70% af din maksimale kraft. Hvis det er svært at mærke, hvor meget du skal spænde op, så spænd op til max, giv lidt slip og hold derefter denne spænding. Læg dig nu godt til rette. Ånd ind gennem næsen og ud gennem næsen eller munden, alt efter hvad der er mest behageligt for dig. Du starter med at spænde op i fødderne. Det gør du ved at krumme tæerne. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Spænd op i dine underben og lår. Det gør du ved at presse dine hæle ned mod gulvet. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Spænd op i maven. Det gør du ved at suge navlen ind mod rygsøjlen. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Spænd op i ryggen. Det gør du ved at lave et lille lændesvej, så du kan mærke en spænding langs rygsøjlen nede fra halebenet og op til din nakke. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op i begge dine baller. Det gør du ved at presse ballerne ind mod hinanden. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Spænd op i dit bækkenbund. Det gør du ved at trække sammen omkring endetarmen. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5.
Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op i dine hænder og underarme. Det gør du ved at knytte dine fingre ind mod håndfladen. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op i dine overarme og brystmuskler. Det gør du ved at presse din håndflade ned mod gulvet. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op på forsiden af dine skuldre. Det gør du ved at trække skuldrene sammen ind mod brystbenet. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op på bagsiden af skuldrene. Det gør du ved at trække skulderbladene ind mod hinanden og ned mod gulvet. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op i nakken og halsen. Det gør du ved at presse baghovedet ned mod gulvet. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op indadrettet op i ansigtet. Det gør du ved at klemme munden og øjnene sammen. Spænd op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op udadrettet op i ansigtet. Det gør du ved at udvide dine øjne og tage tungen langt ud af munden. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op indadrettet
i hele kroppen. Det gør du ved at presse alle kropsdele indad mod din kerne. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Du spænder op udadrettet i hele kroppen. Det gør du ved at presse alle kropsdele væk fra din kerne. Spænd langsomt op på 1, 2, 3, 4, 5. Hold spændingen i 1, 2, 3, 4, 5. Slip langsomt spændingen på 1, 2, 3, 4, 5. Mærk, hvordan du har det i din krop efter øvelsen.